Knatser. Adrian. Spiller jo noget Minecraft. Kylling! Ja, det bliver så også en gameplay, så det er jo meget dejligt. Kylling! Ja, det er på min server, så vi har lidt med vores kickstarter, ja. 5 kyllinger! Ja, okay. Og 3, 4. Vi starter et ret surt sted. Hvad fanden jo med det? Vi har masser af træer. Ja, men ikke noget ordentligt træ. Hvad Så, mener du, noget ordentligt træ? Der er sgu da ikke noget ordentligt træ. Træ er træ. What? tree capitated, dude. Nej, du har ikke spillet survival på nogen som helst måde. Nope. Men vi spiller så på min server, så der er tree capitator på, så lærer I også, hvad der er på serveren, så det er jo meget dejligt. Jeg kan godt lide, det tager dig et sving, så en halv skov væk. Ja. Fuck, hvor er det klamt med. Oh, it's raining wood. Jeg håber, vi kan bruge det på dem hernede, jeg tror det ikke. Nej, det kan vi ikke. Pis. Og jeg har allerede mistet min økse, så det er din tur. Du kan også bare give mig den, det er også fair nok. Du gør arbejde, din bitch. Jeg svæver det her, det bliver bare sweet. Så er der sådan en svamp med det hele, seriøst. Hvorfor vil du have en svamp? Den er jo skide grim. Fordi den passer til dig. Lige pludselig så er jeg rigtig ked af det. Sjovt. Jeg kan godt lide, at vi er inde i en skov, hvor der næsten ikke er nogen træer, du bare kan choppe ned. Nå, ja, nu Jeg tror jeg ikke gider at hugge den. Der er masser af dingenote, vi kan dræbe her sådan. Jeg kan godt lide, at snart er sådan der Hvis det kommer ikke. ekstremt meget træ. Tak. Ko! Nej, det siger du ikke. Undskyld, ko. Det er så undskyld så. Nej, undskyld, ko. Det var ikke sådan. Ej, slap af. Undskyld. Oh my god, hvor fuck er der en ordentlig fucking skov. Ja. Jeg er død, du må ikke gå med mig. Ud mig. Jeg er død. Så må du følge efter. Jeg er død. Jeg er død. Undskyld. Hvor er du? Løbet af lort. Åh, din cheater, det må du ikke, det der. Din fucking cheater, nu skal du dø, og så må du løbe herhen. Der er masser af træ. Det virker slet ikke lidt truende over, kommer sådan her. Der. Den røv. Undskyld, jeg ved det ikke. Hvorfor er bladene der stadig? Nå. Skal vi bygge vores hus her? Ja, jeg skal bare bruge en øks, så vi skal ned med mange. Fail. Ja, vi har over 200 wood af birketræ fra min side af. Ja, det kan vi så ikke bruge sig sådan meget. Ja, jeg begynder at bygge et hus oven på det her lort. Ja. Eller, du skal ikke bare bygge et hus, jo. Hvad? Du skal ikke bare bygge noget, det vil bare være klamt. Nej, jeg tager da ikke kreativt, sgu da. Nej, men du ikke bare bygger noget, vi skal jo finde ud af, hvad fuck vi skal bygge, din fucking fag. Jeg har faktisk spillet en lille bitte smule survival. Og du røver landet til at bygge, så. Fuck dig! Jeg har da bygget smukke ting. Så som en stor fed pik. Nå. Det der hørte ingen. På os alle sammen. Hold kæft. Nobody heard that. Hvad skal vi bygge? I don't know. Et hus? Ej, det siger du ikke. Jeg ved ikke, om der er særlig god plads til det her. Vi kan også bare gå længere væk. Ja.
er jo elektrosol. Kristus. Og nu kæft med det der. Du Oh skal my ikke hele God. tiden sige det. Jo. Nej. Jo. Nå. Sådan der. Fjern lige af de der klamme træer der. Ja, jeg tager bare wooden, okay? Du kan bare blive ved med at grave videre. Tak. Jeg føler mig rigtig glad. Det var så let. Fuck dig. Hvordan fuck havde du tænkt, at vi skulle overleve natten egentlig? Det vil jeg ikke bygge et hus under jorden. Så snart der kommer spider, så findes vi to ikke mere. Okay, så lige frem spiders, det er det, der er værst, eller hvad? Jeg tror mere, du skal frygte en bridge eller et eller andet. Fuck dig, man! Ja, kæft, jeg spiller ikke meget survival. Fanden gør ikke det? Survival er min ærkefjende. I'm only doing Bare this bare fordi survival er lavet til spillet. Det er kreativt, ikke? Jo, det er. Nej. Jo, det var faktisk en del af spillet før survival. Okay, Jeg tror, jeg selv var det. hvad var det, der kom først? Kreativ eller survival? Bare et spørgsmål. Totalt meget survival. Mm. Nej, kreativ! Det er du ret i, det var survival. Nå. Kristus. Så meget arbejde for at fucking fjerne jord. Må jeg give dig min mening om det? Jeg tror, jeg sætter vores spawn her. Ja. Så nu der skriver til mig Kristus. Fuck af med at sige det der, man! Bare fordi der er nogen, der skriver til dig og siger, og så siger du Kristus. Det giver Ja. dig ikke ret til at sige Kristus. Kan du da høre det gør? Efter. Er du måske kristen? Ja! Er du? Ja! Er du? Esu. Det vil jeg bevise på. Nej, det skete ikke, det der! Hvad er der? Fucking clear lag, det fjerner lige halvdelen af alt det her træ. Nej, fuck, det går ud over vores hus. Kan jeg godt lige det ene øjeblik grine, og så går det op for mig. Fuck, det går. Ja, du grinte ikke mig. Ja, jeg ser også, at det første tidspunkt, så begynder jeg at grine. Så går det op for mig. Fuck, det går ud over vores hus. Nå, hvad for slags hus skal vi bygge? Jeg tror, vi har rigtig plads nu. Ej, tror du virkelig? Hvad skal vi faktisk slags hus skal vi bygge for fuck's sake? Dødt hus? Nej. Tænk. Jeg har kun et halvt liv tilbage. Hvis jeg ikke havde spist den hus. Du har 1% OP. Nå, der har du ikke mere. Jo. Nå, kom, lad os bygge. The fuck, er der lys herovre? Det er lava. Følg lyset. Har vi en kist? Nej. Lys. Ej. Skal vi have noget kul? Skal jeg slå det ned i lavaen? Nej, det er bare, jeg skal lave det lidt noget. Fuck nu af. Vi begynder at bygge vores hus. Jeg skaffer sådan noget kul. Jamen, jeg ved ikke, hvad det er for slags hus, vi skal bygge. Kom. Skaffer lige nogle torches. Du skal bare bygge det hus, jeg plejer at bygge, eller hvad fuck? Vi skal bygge noget anderledes. Ja. Nå, har du lige regnet det ud Og endnu? så vi bygger en stor firkant. Fuck, hvor gad jeg godt, vi kunne snide os frem til dagen.
Og jeg tror ikke, at noget mine er helvedes til. Det får vi snart brug for. Vil du have noget lys? Nej. For fuck så ikke flytte dig, din abe. Nå. Må du lige vente. Jeg skal også have noget kul. Du kan suge det. Nej, Du er væk med dig. seriøst? Det er mig, der miner, ikke dig. Og så fuck da dig. Men fuck, kom op herfra. Ja. Det var fandme for godt. Det var fandme flot. God til. BRB. Okay, så er vi tilbage igen. Du lugter. Au! Okay, jeg har lige fået lavet en chest med lidt masser, vi kan smide vores stuff i. Og så har jeg fået smeltet af 12 iron. Jeg prøver også lige noget stof i. Nu har jeg prøvet nogle skovlen i den og sådan noget. Ja. Hvornår fuck fik du jern? Jeg har lige været noget mine, det mens du har været væk måske. Kan godt lide, at jeg har været væk i sådan der. Hvor lang tid egentlig? Det ved jeg ikke. 5 minutter. Kan godt lide, at vi overhovedet intet hus har endnu. Okay, vi skal jo ikke bruge noget hus, for vi har noget ordentligt materiale til det. Vi er 3. Det er ikke nok materiale. Og jeg skal have noget. Torches. Du skal bare skrive skorstræk MV spawn, hvis du vil tilbage. Hvad? Hvis du skal tilbage, så bare skrive skorstræk MV spawn. Uden noget mellemrum. Nå, smart. Vores træ er vokset ud. Har du sat træer? Nej, du har sat et. The fuck? Skal jeg hakke det ned? Ja, I don't care. På den måde får jeg også mere der, hvad hedder det der, så man kan hakke træer ned. Cool cutting. Fucking lorte zombie, man. Nu er jeg også råt kød. Nå, jeg slår lige en kylling ihjel med en steak. Kom så, kom så. Hvor fuck blev den? Den kylling gider bare ikke dø. Tak. Og der er også en ko. En stor, fed ko. Så finder jeg redstone 0. Fuck, hvor er du langt nede. Jeg er på 12 nu. Sygt nok. Så det der. For langt nede af 12. Det var sjovt. Ja, synes jeg også. Dårlig joke for the win. Jeg burde holde den der pickaxe op, så kommer jeg. Nå, jeg begynder at choppe nogle af de der store træer ned. Jo. Du ved, hvad hedder det der? Dark Oak Wood, eller Ja. sort egetræ. Jeg har sorte humor. Ej, Oh my god. hvorfor er jeg sådan her i alle videoer? Jeg tror, jeg har en idé til et hus. Den dag vi kan lave animerede ting, Åh, fedt. kommer der sådan her. Jeg har sorte humor i en af videoerne. Så er jeg sådan her. Oh my god. Det der, det er sgu ikke med. No. Fedt. No. Er du dum? Der er nok lidt over 30 wood i sådan en her. Stor træmodder, fuck. Hvornår
når de der skills opdateres, så de også kan hakke de store nye træer ned. Det kommer nok ikke til at ske. Den bliver nok også lidt for overpowered. By the way, kan du også bare hakke sådan et helt jungletræ ned? Det tror jeg ikke. Hvad er det klamt? Der er over 50 stykker træ i sådan en her alene. Der er 45 i det, jeg lige hakket ned. Yep. Nå. Jeg tror egentlig også, det var den episode. Vi ses i den næste. Ja. Au for